Men selvom det ikke blev til pokalguld for HEC i denne omgang, ser fremtiden lys ud for de gule. De har nemlig to store talenter på vej, Oscar Jørgensen og Igor Djugelic, som begge kun er 17 år og til daglig spiller på Horsens første hold. Og i denne weekend er samlet med U18-landsholdet på træningslejr i Forum Horsens. TV Horsens har mødt de to talenter til en snak om livet som professionel basketballspiller, og hvordan de oplever den succes, HEC og de selv er i. Jeg oplever det super fedt. Altså, det har bare kørt i år. Vi har trænet hårdt selvfølgelig, som man skal. Og vi er nået nogle af de punkter, som vi gerne vil nå, selvfølgelig med pokalfinalen i morgen. Men selvfølgelig så er det hele handlet om at arbejde hårdt og stå sammen. Ja, altså det som I kan sige med at arbejde hårdt, det er også, at man føler ligesom, at man bliver betalt for det, man har arbejdet for hele sit liv. Altså, nu står vi her til landsholdssamling, og det er der altså ikke særlig mange, der gør heller i Danmark. Så vi er meget privilegerede over at kunne gøre det her. Også at kunne stå i en pokalfinale i morgen og være en af de 12 spillere på holdkortet, det er også noget, som man skal tage meget stolthed i, så det er helt klart noget, vi er rigtig glade for begge til. Livet som basketballspiller tager meget tid fra skole og venner, men Igor mener, at hvis man vil det nok, kan man sagtens begge dele. Altså, det er hårdt med at holde både skole og basket på samme tid, men jeg tænker bare, hvis man vil det nok, så skal det nok gå. Ja, jeg tror også, det er meget med prioriteringer, hvordan man prioriterer sin dag. Altså, nogle gange kan man være bedre til end andre, men det handler om, hvordan man prioriterer sin ting, hvornår man laver lektier og hvornår man skal spille basket. Ja, det er som Igor siger også, altså, det er en hård dag, men man kan sagtens, hvis man prioriterer ting ordentligt. Men dog er der mange ting, de to må sige nej til, da træningen er vigtigere for dem begge. Klart skåret ned på at være sammen med venner og sådan noget som fester i det hele taget. Sådan noget, alt den stil og ting, man laver i klassen, klassearrangementer og sådan noget den stil, for det har vi ikke, det har jeg i hvert fald ikke tid til. Jamen, det er meget med hvis man har en træning, der ligger lidt sent om aftenen, og man har måske en ting med klassen, for eksempel en fest eller noget lignende, så man er nødt til at springe over på grund af, at man har en kamp dagen efter, eller en træning, der rækker sent ud, så det er helt sikkert. Der er mange ting, man må lægge til side, og det er tit de sociale med klassen for eksempel og ens venner. Men der er selvfølgelig også tid til det en gang imellem, så det er ikke fordi, man overhovedet ikke har tid til det ene eller det andet. De nyder begge to at være samlet med landsholdet, hvor alle giver en ekstra skalle. Super fedt. Altså, det har været. Jeg er lige kommet hjem fra studietur, så jeg er sådan lidt rusten. Men det er super fedt at komme i gang og få svedt det ud, man skal svede og hygge sig med dem. Ja. Altså, det er virkelig super fedt. Man kan mærke, at der er altid en meget intens stemning til sådan nogle samlinger her, fordi alle ligesom gerne vil føre sig frem. Så det er helt klart, at det er nogle intense træninger, man får meget ud af. Så det er også helt klart, at man kan blive bedre af som spiller. Så der er mange positive ting at tage med fra sådan en samling her. Drengene er vant til hård træning, så de kunne sagtens følge med. Faktisk minder Arnel og Allens træning lidt om hinanden. Jeg synes faktisk, de minder rigtig meget om hinanden. Der er meget det samme, vi laver sådan noget med close-outs, one-on-one, går igennem de små detaljer der. Jeg synes, de minder rigtig meget om hinanden. Ja. Meget samme stil også, synes jeg. Meget positivt, meget seriøse med fokus på mange små detaljer også, som hold og som spiller. Så man skal helt klart være vågen hele tiden, hvis man skal følge med. Så der er mange ting, man kan dele paralleller med. I fik lov at løbe en del i dag. Var det hårdt i forhold til det, I plejer? Nej, overhovedet ikke. Altså, vi plejer jo også at arbejde hårdt og gøre alle de her ting i forvejen. Men selvfølgelig så er det jo hårdt. Det er jo hårdt hele tiden, men det er jo noget, man klarer, fordi at man er vant til det. Altså, det var meget kondition, og de skulle teste, hvor meget vi kunne tage og hvor meget vi kunne holde ud. Så, altså, en hård træning, men det er ikke fordi, vi ikke har prøvet det før. Så det er ligesom hverdag, men helt klart en hård træning, en god træning. Man får nok ikke en bedre ven for livet, end de to har fået i hinanden. Og det, de så kan være sammen på landsholdet nu, betyder alt for dem. Selvfølgelig så kunne jeg ikke se andre på min side end Oscar at være sammen med her lige nu, så det er super fedt. Det er super fedt at have en lige, som man har kendt igennem hele sit liv, ved hvad han gør i forskellige situationer, ved hvordan han vil have bolden, ved alt om ham. Ja. Så det er super fedt. Ja, helt klart. Altså, nu kender vi jo en del af alle de andre spillere på holdet også, men at have en fra sin egen klub og en, som man har kendt lige siden man var små børn, det er helt klart noget specielt, fordi så kan man ligesom lige hvad siger man, bakke hinanden op, hvis det går dårligt, eller hvis det er lidt svært og sådan, så videre. Så det er helt klart, fedt at have en fra sit eget hold. Det er helt klart en drøm, der er gået i opfyldelse for de to talenter, der nu skal spille over for deres egen idoler, som de har set op til hele livet. Det er sjovt. Det er underlig følelse, fordi da vi var helt små, så for mit
synsvinkel, så jeg helt vildt meget op til dem, der spillede for de store hold, og tænkte, bare det bliver mig en dag og sådan noget. Og nu er det bare sjovt, at det er en nu. Altså, nu er man begyndt at spille for ligaen, og det er bare super fedt. Det er helt sjovt. Ja. Jamen altså, selvfølgelig, det som I også siger, det med, at man ligesom, da man var lille, det var, så man op til de her U18-spillere og U20-spillere, A-landholdsspillere. Nu begynder man lige så stille at nærme sig til det niveau, og så godt nok ikke A-holdet, men selvfølgelig, man begynder at komme derop af, så det er helt klart fedt at være heroppe, og en drøm, altså man kan sige, som er blevet opfyldt, når man kan få lov til at være med på det niveau her. Til sidst har de to kun et godt råd til de nye unge basketspillere. Hårdt arbejde, så skal tingene nok lykkes. Arbejde hårdt, lige meget hvor mørkt det ser ud en dag, hvor umotiveret man er, så bliv ved, det skal nok pay off. Bare bliv ved, bliv ved, knokle. Når I er små børn, så skal I bare hygge jer, I skal have det sjovt med spillet, og bare have det sjovt sammen med jeres kammerater, top i hallen og skyde en masse, og bare hygge jer, gå ud og købe en slush ice, når I har lyst, altså bare nyd spillet. Og så selvfølgelig, som I kan sige, arbejde hårdt, arbejde på de ting, I ikke er så gode til, men også dem, I er gode til. Så skal det nok betale sig.